Hvornår er det, vi skal op i morgen? Klokken 5:15. Ja. Er det træls? Nej. Nej. Okay. Fordi vi skal ud og vinde guld. Hvad så? Guld til guld, ja. Altså, vi er sikre guld, fordi vi er så gode. Vi er i hvert fald næsten sikre medaljer. Ja. Jeg ved ikke. Og på en delt tredjeplads med 9,5 har vi 2 hold fra Bjergsnæs. Det er hold L og hold V. Night is cold, but your heart's colder. I will wait for you. The glitch in your eyes pulled me under, but I will wait for you. There's nothing left for me to do.
Julian, har du nogen kommentar? Jeg synes, vi gjorde det pisse godt. Vi gjorde det lige så godt, vi kunne. Nu håber jeg bare på det bedste. Velkommen til Julian og Mikkel Video Double. Ja, hej. Vi sidder her til DM Teamkøb. Ja, Freja er også med. Ja, Freja er også. Ja. Og det er sådan, at lige nu ligger vi på førstepladsen. Men der er nogle stykker, der mangler. Der er en, der fik karakter. Det var faktisk rigtig god karakter, de fik. Men det var sgu ikke nok til at overhælde os. De manglede de 5 point mere. Så havde de noget også. Ja, men der er 2 hold, der mange karakterer, og de skal have over 20 point næsten for at vinde over os. Og 20 point, det er altså mange point. Det er rigtig mange. Det er der ikke nogen, der har fået endnu. Nej. Så vi er ret sikre. Ja. I vores sag. Vi tror, vi vinder. Vi tror på det, gør vi. Men vi siger det ikke særlig højt. Nej, fordi Flemming sidder ved siden af. Ja. Hej hej. Hej. Nej, vi er tilbage igen, Julian. Ja, der er vi igen. Der er ikke kommet flere karakterer eller sådan noget. Sidst. Nej, der er også kun gået 5 sekunder. Ja, det er ikke så lang tid. Men vi venter stadig i spænding, gør vi. Jeg skal lige få lov at kigge lidt på os, der venter. Ja. Ja, der er 2 karakterer tilbage. Det er Flemming og Ringe, der skal have karakter. Flemming skal have karakter i trompet, og Ringe skal have karakter på bane. Ja, det er rigtig mange point, der skal op og indhente os. Hvem har I slået indtil videre? Vi har slået Sorø, Skyve, og vi har slået Gundsted og BGI, Akademiet, måske, og Skibelund og Sundeved. Og så mangler vi lige til sidste. Det er altså gode efterskoler. Ja, ikke gode nok, kan man. Nej. Kan du lige filme den stol, vi har siddet på hele dagen? Og sådan nogle... Ja, det er sådan nogle klæder. High quality. Rigtig gode. Det er sten. Typisk Sjælland at have sådan nogle gode kvalitetsstole herovre. Ja. Deres trapper, de er også ekstremt gode. Ja, dem har man set meget på. De er altså meget bedre, synes jeg. Ja, det er ligesom der er carpix-bøb, man sidder bare fast, og så kan man bare ikke rykke sig. Det er meget dejligt. Det elsker vi dem. Det er også sådan, at vi har faktisk et andet hold, der har vundet guld i dag, og det var Mix 2. Så vi har vundet en guld. Vi har vundet mange. Der var mange bolde. Ja, og i går var der også nogen, der vandt medaljer. Ja, Bronze plus blanche, det giver guld. Nu kommer der lige en karakter, skal vi se den? Oj, hvem var det? Det var Ringe, de var alle sammen under 10. Det var desværre ærgerligt. det var ikke nok til at overhælde os. Ringe. Vi ligger på 9. plads lige nu. Mange point har I? Vi har 43. Jeg har 19 for at kunne slå. Og de sidste, de mangler 19 point. det er mange point. Det er rigtig mange point. Men vi kan godt lige shout-out til nogle af de andre efterskoler, for du er sammen gode til at dabbe i deres fremvisning. Vi talte til 2 og efterskoler, der dabbe i deres rytme. Nej. Den her video kommer til at fylde rigtig meget. 2 minutter og 57 sekunder. Du har set. Hvad fik I? Teamløb på Mac, men så er der på frysovs til ketchup. Vi har lige vundet guld. Vi slår Sjælland om kul. Vi slår Sjælland om kul. Vi har pokal med hjem. Vi har pokal med hjem. For vi vandt til DM. For vi vandt til DM. Alle spring vi stod. Alle spring vi stod. Og Grand Prix var god. Og Grand Prix var god. Vi tog bronze med hjem. Vi tog bronze med hjem. Skyven vil gerne glemme. Skyven vil gerne glemme. Karsten er arrogant. Karsten er arrogant. For medaljer han vandt. For medaljer han vandt. Ej, han er rigtig
rigtig sød. Han er rigtig sød. For Magde han tilbød. For Magde han tilbød. Christine hun er sej. Christine hun er sej. Og hun er en steg. Og hun er en steg. Sikkert overskud. Sikkert overskud. Hun holdt pisse godt ud. Hun har pisse godt ud. I går vi lavede sketch. Og vi lavede sketch. Med frække sko og tricks. Med frække sko og tricks. Det var rigtig sjovt. Det var rigtig sjovt. Og en smule flov. Og en smule flov. Tak for en rigtig god tur. Tak for en rigtig god tur. Nu vil vi tage en lur. Nu vil vi tage en lur. Selvom vi er rigtig ømme. Selvom vi er rigtig hjemme. Ej, alle skæmme. Ej, alle skæmme. Og til han, Hvor er i loftet? Jo. Ja. God vinkel, Julie. Bare lige op. Jeg er ikke tynd nok til at komme her. Kan du bare have lidt inden for hattehylden? Og stå på. Pust ud, er du okay? Det virker ikke. Ja, det er det. Ja, det er det.